Hallo, du er sat som og til en video. I dag sad vi faktisk på Marfé, hvilket er utrolig lang tid siden. Jeg tror, det er midt i julemåneden her, så det er et par uger siden i hvert fald, at jeg har spillet andet. Jeg har de to keys, jeg lige skal fyre af til at starte med. Så tænker jeg lige, at jeg har fået gjort, og jeg ønsker sindssygt meget for, at jeg ikke lige har fået et kort herinde fra. Men det har simpelthen været lidt svært, da... Ja, hvis jeg altså... Det er ikke sjovt, som man bare jumper EV, går ned og dør med det samme. Vel? Og vi har Anders med, hvis jeg ikke lige fik sagt det. Som jeg hjælper. Ja, vi fyrer op lige den her Mariah Key, og der fik vi Iron. Og vi er bare fuld Mario, fordi der er lige masser af EV's nede, så... Ja, det... Jeg tror simpelthen, vi kan lægge nogen. Ja, skal vi ikke bare... Skal vi tage random TV, eller skal vi bare potte noget? Jeg sparer til random TV. Ja, så potter vi, når vi kommer hen til stedet. Jeg potter bare herfra. Og så pre-gapper jeg os. Så... Nej, ja, TV. Oj! Lol. Nå. Vi samme sted. Det... Nej, ikke nej, jo, der, jeg tænker, vi tager her lidt foran. Ja, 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 nej, det er bare. Det er sådan en fucking simpel, som jeg tager. Der er en her. Øj, der er flere. Men vi kan tage sammen. Ved du? Øj, der er mange, jeg dør. Øj, shit. Ej, jeg er død. Ja, det er så lidt af heldigt, så. Jeg kan lige tage, at jeg får noget kære på os her, så jeg lige begynder at hjælpe Anders. Så er vi tilbage, og Andersen døde så også, og vi har lige fået til kære på. Så ja. Jeg tænker bare, at vi prøver at gå ned. Ned ad ravinen igen, så prøver jeg bare at hjælpe på. Helix er her, Helix er her. Øj, der er mange, Er der mange? Kom ned ad ravinen, det dør. Helix, Helix. Jeg kan forstå på mig. Nej, jeg falder ned ad lave. Jeg flækker ham ikke, jeg dør. Øj, der er mig. Øj, der er jo, der er nogle stykker herfra. Ja, bare tørk, jeg tørker bare den caps. Og så bare går all in på Helix. Åh, det er lidt heldigt her. Jeg er død. Men de er fucking løde, mand. Åh, hvor mange er det lige? Ej, det er mange. Vi jumper bare lidt noget enchantet her, til sidst. Og vi kan lige, skal vi lige prøve at tjekke det der SAS SM ud fra at komme på serveren? Ja. Sådan noget 3 på strip, og så hvis man trykker start, så skal man, så kan man tilføje, 50 gange, og så er det 1000, man kan tilføje, så kommer den sådan her, og så hvis man får jern, får man sit beløb 2 gange igen, hvis man får kul, får man det bare det samme beløb igen, og hvis man får fuld diamond, så får man så i, den her i 4 gange igen. Vi kan lige prøve at vise, vi kan lige vise det her. Her, der er 3 kul. Hvis du får 3 kul, får du dine penge, altså en gang igen. Diamond, hvis du får 3 diamond, får du pengene 4 gange igen. Og jern, hvis du får 3 jern, får du pengene 2 gange igen. Så skal vi lige prøve at tage en teaser. Og så kan vi lige se, om vi får vinde det. Det kunne være meget fedt egentlig. Det er meget nemt at vinde på den her måde. Ja, hvis det er en, det er også, altså... Det er jo tilfældigt, og der behøver man det, der heller ikke var nogen på for, at man vinder. Jeg kan se, der fik jeg mine penge tilbage, fordi jeg fik 3 gange kul. Men vi gemmer i hvert fald lidt no enchanted her til sidst. Yes, så er vi tilbage. Der kom lidt cut, da Mark siger som lidt det i døgnet rummet. Og så nu har jeg egentlig bare tænkt mig lige at jump lidt no enchanted. Jeg vil bare lige snakke lidt. Ja. Måske prøve at clean et gear eller et eller andet. Kunne være. Men grunden til, at jeg lige har fået optaget den for Mark her for det seneste. Det er også sådan lidt, julekalenderen har været der. Så har det været svært at få godt noget, der mange har været hen ved julekalenderen. Blandt andet det andre store brugte jeg for lang tid på den tisle. Ja, det gjorde jeg fint i pæle. Ja, det er fint. Men ja, og så er det også faktisk svært sådan at jump, fordi hvis jeg så noget i ravinen, der var de 5-6 stykker på os i hvert fald. Ja, det er umuligt at få kills. Ja, så man skal være have et stort team for at sådan, have en mulighed for at få flækket nogen, der har lidt ting i hvert fald. Eller man skal i hvert fald være evig for at have en lille chance for det. Ellers skal det være på et tidspunkt, hvor ingen af de OP'er er på. Så ja, det er sådan lidt svært at få et kort hold, så det bliver måske lidt nemmere, hvis der lige kommer reset på et tidspunkt, ikke? Sådan, hvor alle starter for den frisk, kan man sige. Altså, der er mange, som bare sådan, det er de jo. I kan se, altså, bare hernede, der kan man se, de der Mart, altså, han er jo sikkert EV, fordi han er jo en af dem, der er så meget nede, eller har været meget nede. Så, ja. Yeah. Derfor har det været lidt svært at sådan, få kortet herindefra. Men jeg tænker lige at prøve at gå for en random keys i hvert fald.
Jeg vil tjekke på det. Hvad er det, tjekke på? Jeg ved ikke, jeg gør lige ligesom ekstremt. Ja, men yeah. Det er sådan grund til, at jeg ikke lige har fået recordet noget Mario. Så det er jo sådan lidt irriterende i hvert fald, at man ikke kan recorde det. Altså det er den serie, der er mange, der gerne vil se. Men så er det godt, at Strande heldigvis er så blevet taget godt imod. Strande har sådan noget nede hele dagen, så det er grund til, at der ikke lige kommer Strande op i dag i hvert fald. Og den nye Gear-review er i hvert fald ikke kommet op derindfra. Den kommer nok i morgen eller overmorgen. Så det vil i hvert fald komme snart. Så håber vi i hvert fald også, at vi kommer ind i det nye år på en god måde, kan man sige. Som det var om 3 dage, sådan den var kraften her. Jo, 3 dage. Ja. Og så... Det er den 39. om 3 dage i hvert fald. Nej, jeg vil den 28. kommer den 29. før. Jo. Jeg viser mig, at der er sådan noget bare for Joel. Ja. Så er en Eevee selvfølgelig. Når der er en champ, så er det Eevee. Der er ikke nogen, der er på 3 sorts mere. Nej. Det er sådan set lidt, sådan lidt noget. Ja. Jeg holder bare, altså jeg er ikke til Eevee. Ja, der vil du gerne være sådan sammen med nogen, når du glemmer det i hvert fald. Jo, ja. Jeg vil også helst gerne være sådan over 3, hvis jeg vil blive ind til Eevee. Ja. Sådan rimelig noget at dø. Fuck, der var en, der fik forholdet mig for kilder over. Det her er jo også rimelig hårdt. Vi har blivet pisket, så de skal altså lige lidt faste på. Ja. Nå, hvad er lige for at tage de to sidste render keys i hvert fald? Det kunne jeg i hvert fald lige gøre. Der er i hvert fald en nede her bag, der er read. Ja, og I må egentlig også godt skrive, vi har noget inden for, hvis I kender noget godt, serveren hedder arcane.cc. Vi har noget, måske lave en lille sag derindfra. Det kunne man godt lave, fordi i semi-stream, så har jeg blevet pød lidt derinde, spillet lidt HCF, sådan lidt derinde, sådan på streams. Så kan jeg jo måske lave vores TV'er derinde, lave noget highlights ud af det. Vi har det, så må I gerne skrive noget i kommentaren i hvert fald. Så kan jeg i hvert fald få lavet nogle videoer derindfra også, så der kommer noget TV'er på kanalen. Ja, fordi der har jeg der er nu i hvert fald nogle muligheder for os at få lavet noget derinde. Så ja. Og heroppe er den sidste random key i hvert fald. Fik 300. Kan jeg måske lige gå ind i hjælp her nu, i en stor? Kan du miste at sende en masse lige derinde? Nice. Oi, oi. Og lå hjælp her, der er sådan en gården først, eller? Jeg gik ikke gennem penge, for jeg taber med det samme. Men ja, det er sådan, det jeg sagde før, det var sådan lidt grund til, at jeg ikke rigtig har optaget Mario. Jeg vil gerne have optaget Mario, men det er rigtig svært til at få rekordet det. Ja. Ja, fordi der er så mange nede. Ja, præcis. Muligt. Man skal være aktiv, man skal være aktiv på PvP'en for at... Ja, man skal være nede hele tiden for at have en mulighed. Ja, og man skal være aktiv i sit team. Ja. Præcis, og ja, hvis det er så, nu da vi startede, så har vi ikke samme mulighed, skal man sige. Fuck man, de har stinket med krald. Der var i hvert fald en, der lige vandt den der hjælp. Nå, men jeg tænker lige, at jeg tager det sidste jump, og så tager jeg lige 2 keys, og så slutter jeg videoen i hvert fald. Så. Og måske efter det her jump, så tager jeg lige, hvor jeg jumper et tempo 3. Du behøver ikke på med, men jeg tager i hvert fald lige et tempo 3. Ja, det er en af de, jeg har spillet med, så ikke. Nej, det er bare, at de røg hurtigt der. Ja, tænker bare, at vi lige kan gøre sådan en her. Gå hen til en chance jump, og så tager bare P4 på det her. Bare uden en drink. Så skal jeg jumpe ud. Protection 4, der. Og... Fire spaghet. Så må du protect P, det er det Eevee. Hvad så? Bare jammer det Eevee. Ja, bare uden Undring. Så ja.
Shoppens 4 og... Så er det jo sådan, at vi vil det er lige en PV3. Jeg har lige... Og så har vi en enkelt cut i min ace i hvert fald. Og det er egentlig, hvad vi lige skal bruge for at jumpe. Sådan der, og så tager vi lige en slam i hvert fald. Så ja, det er også måde, man lige kan få EV på, altså. Man kan sagtens snakke en fuld EV, hvis man bare har i den her... Hvis man bare har lidt penge. Altså, det her, det er jo fint nok gear, det bare uden anbefaling. Og jeg lusede det lige fuldt mig. Nu er det næsten en bøk. Ja, nu er jeg til et til tilbage. Nice. Ja. Yes, det er i hvert fald lige det sidste, vi lige tager det her. Vi er på 5 herude siden. Det er når man er nu, så er lusede man altid. Og det er lige vildt gode. Ja. Og lad os prøve at... Det her det er jo bare død med at gå ned i ravinen. Ja. Men lad os bare prøve. Lol, jeg får 11. 12. Er der ikke den her hende? Åh, for fanden gik nok der. Okay, okay. Jamen, blik til hende, blik til hende. Blik kan man til hende. Sådan, bag dig, bag dig, bag dig. Okay. Det prøver du. Vi har lige til dem gået nu, så... Vi kan jo vist, Okay, der er min streak i hvert fald, det var lidt træls. Ja, bag dig. Han er jose. Okay, det fik du. Hvad fik vi i hvert fald? Så fik vi i hvert fald 1 kill. Ja. Vi gør sådan en fullback, det tager vi. Den er 5-3-2. Ja, jeg er lige bagved. Okay. Okay, der er lige nogle lags faktisk inden for mig, hvis ikke... Ja, hvis I ikke lige vidste, der... Hvis jeg ser en, så spammer dig. Jeg prøver lige... Ja, gør det lige med dig. Ja, jeg tror egentlig bare, jeg hopper... Prøver at hoppe op. Hvor er der en her? Der er en her. Hvor her? Op til venstre på skolen. Op til din bjerg. Lad os lige prøve at komme derhen i hvert fald. Nej, vi har nok... Nej, nu er det faktisk hul. Hvor er den? Jeg kommer. Okay, jeg gav mig lige hurtigt op. Og så... der er nogen hernede. Lad os prøve at gå fra en anden ulænge. Ja, det er ham. Det er ham, sagt. Hjælp. Kom, så skal han. Du får ham. Han er lige her. Jeg fik ham. Nice. Og så kommer der en anden. Jeg kommer. Bare løb. Ej, vi døde der simpelthen. Det var et udmærket jump i hvert fald her til sidst. Jeg tænker bare lige, vi tager en af hver key her, og så slutter vi i hvert fald videoen af. Det var meget fedt, at vi lige fik et... Jeg har det i EV. Ja, bare behold det. Hele sættet. Bare behold det. Ja, vi fik i hvert fald lige de to keys, og så slutter vi i hvert fald af. Så kom der også et Mario ud her i dag. Som er i morgen for mig, ikke? Men i dag for jer. Det var meget fedt, at vi lige fik 2-3 stykker, der også var enchant. Så det er ikke kun, vi døde ikke kun. Så ja. Det var egentlig umærket. Jeg kolder bare lige til, at vi slutter videoen af, så vi ses den lidt. Så er vi egentlig tilbage, og jeg vil sige mange gange tak for at I så med den video. Husk at like, subscribe, gerne tænker ind, og så ses vi bare næste video. Hej.